香。Sammen, og velkommen til den her Minecraft Survival Games video, hvor vi i dag spiller noget Blitz Survival Games. Og jeg kan se lige nu på min OBS, at den ikke, at det ligner det lækker. Det gør det ikke ved mig, det gør det virkelig ikke. Men jeg ved ikke, hvordan I kan ændre det, men det skal jeg nok finde ud af. Men vi spiller noget Blitz, og jeg nåede vist lige at forvalte Archer Klassen. Og der var en kiste. Og der er en, der bliver ved med at punch mig bare. Og vi spiller mappet City. What the fuck kunne han blive ved med at slå mig? Hvor er der en kiste her? Giv mig den. Der. Og sagen er, som du nok også allerede har læst på titlen, at vi skal tale serious talk her. Og måske så kan du bare sige, at du gider ikke se videoen, fordi den er for lag i det her sjovne. Men så er det mindst lyt efter. På grund af, at jeg har lige rundt 900 subscribers, og på mine visninger og Survival Games video, der får jeg måske 450, og det synes jeg simpelthen ikke er særlig godt for mig, for min kanal, fordi at så lidt visninger, ja, det er stadig mange personer, ikke? Men at jeg får sådan 650 på mine Cash Fire videoer, det er noget helt andet, altså. Jeg ved ikke, hvordan man kan forklare, men kan vel sige, du behøver ikke se en video, det siger jeg ikke. Det er selvfølgelig, du bestemmer selvfølgelig selv, hvem du ser videoer. Der skulle der heller ikke være nogen, der skulle sige til mig, se lige hans video, eller se min video, se alle mine videoer. Men for, du har forhåbentlig subscribet for, at du ser de fleste af ham hans videoer, som du sidder lytter på, eller kigger på lige nu. Ellers så, hvis nu at Saki, det ved jeg ikke, hvordan man kan forklare det. Jeg har ingen idé. Nå, men hvis nu vi siger, at jeg ser heller ikke alle Sakis videoer. Det kan jeg lige så godt endnu med. Jeg ser ikke alle videoer, jeg ser nogle af dem. Men det, selvfølgelig så er det også sådan, at han får heller ikke lige så mange visninger, som han har subscribers, det ved jeg godt, men altså, at have halvdelen af sine subscribers visninger cirka, det, jeg synes stadig, det ikke er særlig godt for min kanal. Så jeg er vildt glad for, at du er gået ind og har set den her, og ser den her video lige nu. Så du, Kjersper, elsker dig for det her. Og jeg ved ikke rigtig, hvor det er på vej hen nu, men ups, åh, der var en kist. Åh, golden apple, det er wild. Det er pretty wild. Nej. Sådan der. Og sådan er det jo. Jeg skal jo heller ikke tvinge dig til at se en bestemt video. Men altså, hvis du sådan en, så bare subscriber, fordi jeg er inde på Cashify, ikke, så kan du lige så godt unsubscribe, fordi det hjælper mig ikke rigtig. Eller det hjælper mig jo lidt med at få et subscriber antal. Men altså, så vil jeg hellere have en anden, som kommer ind og så ser mine videoer i stedet for. Men det er selvfølgelig bare min mening, og man kan vist på kurser heroppe, sådan er det jo. Men jeg er bare glad for, at du ser den her video, og så kan jeg også meddele til dig, at der er en, hvad hedder det, ja, der er en Cashify video ude i morgen, og og det bliver godt. Vi får lavet Pers Pizzeria deri, så nu ved du det, fordi du har set den her video, så det skal du bare være glad for. Og nu faldt jeg ned, fordi jeg slet ikke kiggede på skærmen. Men det kan jeg ikke rigtig gå noget ved, fordi der er ligesom en vips inde på mit værelse lige nu. Og scheisse, det havde jeg slet ikke set. Jeg koncentrerer mig lige om vipsen, for fuck's sake. Hvor fuck går han hen, hvis vi skulle løbe? Kom han hen. Ja, hvad fuck laver du? Du kan jo ikke blokke. Kom her. Hvad vil du? Okay, get rigged. Jeg ved ikke, hvor vipsen blev af. Den er lige her. Den er
Lige nu der venter jeg egentlig bare på at den går ud, fordi jeg kan ligesom ikke stoppe min recording andet nu. Det vil ligesom være lidt trist og alt sådan noget, men nu... Unbreaking it. 5,25, jeg tror til den her, den er bedre. Og jeg tror lige, jeg slagter den her bi, så nu må vi lige se, om jeg dør eller ej. Så 2 sekunder. Og jeg har lige fået slagtet den der bi der, og jeg er simpelthen spager, og jeg opdager, der er deathmatch. Og jeg har egentlig ikke så meget at gøre. Han har ligesom lidt vundet, tror jeg. Eller ikke! Nå, der er stadig en tilbage. Nej, jeg vandt! Woohoo! Og yes! Og jeg er vildt glad for, at du har set min video, og en sidste ting her i slutningen. Skriv, hvilken en serie, der er din yndlings på min kanal. Fordi det vil jeg rigtig gerne vide. Og jeg har også snart planer om at starte en anden serie op, så glad i jer. Følg mig på Twitter, så kan det være, at I kan få nogle hints og alt sådan noget. Og vi ses næste gang. Yes, ja, det kan godt være, at du slet ikke forstod noget af alt det, jeg sagde i den her video, men... Så, og der er sikkert også nogen af de sådan lidt større YouTubere, som der har måske... næsten lige så mange subscriber antal som jeg har, som slet ikke har det på den her måde. At de ikke har så lidt antal visninger og subscribers og alt sådan noget, ikke? Men sådan er det jo. Det her, det er jo bare, hvad jeg føler og siger. Så hvis du bare tænker, det passer jo ikke alt det der, det, og et eller andet, så hold det for dig selv, tak. Jeg tror, altså jeg er sådan set ligeglad, og det tror jeg også, dem der ser med er så... Glem det. Nå, vi ses næste gang. Nu har jeg trukket den her lidt for lang tid, som jeg plejer. Vi ses næste gang. Adios!